Ja, du laver et cue, eller hvordan fungerer det? Skal jeg have skjorten i bukserne igen, eller? Det er så. Sådan. Det var helt forkert. Om igen. Nej, den skal lige have forfra. Prøv lige igen. Dig optimal. Undskyld. Den tager vi forfra. Ja. Nej, nu er jeg helt nede i bunden. Kom. Helt boks, bla bla bla. Undskyld, den skal vi lave. Den laver vi lige om, den. Sorry. Nej, det gik galt. Oh my god. Men det er Ole Simonsen, og det er jo en dejlig fredag eftermiddag. Den er med på videoklip. Super. Ja. Gør den allerede? Er den i gang, eller hvad? Du.